Nu skal vi op og besøge Ardar Babloyan, som er en legendarisk leder i Armenien og en mand, jeg har kendt i 28 år, og som jeg arbejder sammen med på alverdens projekter omkring børn med handicap og sygehus og klinikker. Og vi skal diskutere fremtidigt samarbejde, hvordan vi kommer videre, og hvordan vi sådan til 40 kan arbejde sammen med Ardar Babloyan og hans børnehospital og alt det fantastiske arbejde. We want to engage young people to be movers like Peter Vincent's age, young people who can do something, make a difference. We want to engage them in the modern way of digital fundraising. Look, what you explain now, and then we need to have a place where we have to work with such type of children and families. Yes, yes. But another side, we have to prepare, teach people, specialists, who will work with this. Det lykkedes Mission 1040 at indgå en aftale med Ardar Babloyan om et samarbejde om et af de største behov i Armenien lige nu. Nemlig at hjælpe børn med traumer på grund af fattigdom og efter krigen omkring Karabakh. Samt børn med autisme. Parentes! One sec! Love it! I skal også lige se et klip fra vores besøg på et børnehjem i forgårs, hvor man bruger musikterapi for at aktivere børnene. Det var en fantastisk oplevelse. Der var så meget glæde og energi. Det var virkelig overvældende. Det er tre søstre, som har etableret arbejde med de her børn, og der er lagt op til et meget godt samarbejde. Vores besøg sluttede med en koncert med Gira, som er Mission 1040's russiske musiker, som vi har med til at give børnene en ekstraordinær oplevelse.